Altså realiteten er jo, at verdens energiforbrug, det stiger. Og det stiger, fordi vi bliver flere, vi bliver rigere. Det er jo vigtigt, at vi holder os for øje, at vi har et enormt energibehov. Og det er rigtig fint, at vi får dækket en stor del af det med vind og med sol, men vi har et stort yderligere energibehov, som ikke kan blive dækket af de kilder. Vi har ikke teknologien til det. Martin og Martins sektor er en del af løsningen, ligesom alle sektorer er en del af løsningen, og alle sektorer har et ansvar for at drive deres udledninger ned. Ren, dansk, værdifuld naturgas kan afløse kul, for eksempel en effektiv måde at drive CO2-udledninger ned på. Så fokus på CO2-udledninger. Men vi har brug for masser af energi, og vi har brug for olien og gassen til det formål. At det er ikke afgørende, om vi bliver afhængige af fossile brændsler. Det er afgørende, at vi kommer i nuludledning i Danmark i 2050. Og det åbner op for, at vi også skal arbejde med landbrugssektoren og skovsektoren osv. Så det med fossil uafhængighed handler om, hvad vi putter ind i vores energi og transport. Og det skal selvfølgelig ned under 0 og meget hurtigt, og gerne før i omkring 2040. I forhold til energisystemet, der er jeg helt enig med Christian, når han siger, at gas er en del af den løsning, der er fremadrettet. Fordi det er noget, der spiller sammen med el, og vi producerer el og sådan noget. Så det der med, at hvor lang er vejen? Vejen er desværre ekstremt lang. På efterspørgselssiden, der må vi jo kigge på, kan vi bruge elbiler, hvordan kan vi effektivisere, hvad er det for nogle teknologier, der skal til for, at vi hindrer CO2-udledninger. Og det skatteprovenu, der kommer ind fra Nordsøen, kunne jo for eksempel blive brugt til det. Så det er ikke et spørgsmål om enten eller. Selvfølgelig skal vi være selvforsynende, fordi hvis vi ikke er selvforsynende, så betyder det bare, at vi importerer det i stedet for. Det går ud over valutabalancen, og det går ud over arbejdspladsen. Vi kan jo ikke trække stikket den ene dag på gassen, og så sige, så er der vindmøller og sol nok til at styre hele energisystemet. Hvor også der er vedvarende, og hvor lige før, så var der masser af solenergi, nu var der ingenting, og nu er der så heldigvis mere vind. Jamen, vi har jo hele tiden brug for et energisystem, der er nogen, der skal balancere. Uden at diskutere religiøst, om det er det ene eller det andet, fra nu af, det er ikke det, vi skal, men vi skal gøre det, som vi gjorde i 70'erne og andre tidspunkter. Være ambitiøse på, hvad det er, vi gerne vil, og så lægge de rammer, så skal vi alle sammen nok agere efter. Det er ikke et spørgsmål om enten eller, det er et spørgsmål om, at vi skal sikre de råstoffer, der er i Danmark, dem har vi brug for. Vi har brug for energien, så vi skal selvfølgelig producere den olie og gas, vi kan. Det sikrer, der er ca. 34.000 arbejdspladser i Danmark, som er forbundet med olie- og gasindustrien. Vi har leveret over 400 milliarder i kulbrinteskatter, og vi har sikret forsyningssikkerhed.